Hej så alle sammen, og velkommen til endnu en video på denne her kanal. I dag der er det sådan en lille tegneserie-agtig, vi er begyndt på, hvor det er, vi tegner nogle ting. Og i dag, for at gøre det her lidt børnevenligt-agtigt, eller selvfølgelig skal alle videoer være børnevenlige, så er det, vi har tænkt os at tegne Nutella i dag. Det vil de fleste børn nok godt kunne lide. Så jeg tænker lige, at vi starter med formen. Sådan. Så er vi lige i gang med det. Sådan. Så er det sådan lidt af formagtigt, fordi at vi så skal gøre sådan her. Så derfor gør vi det sådan her. Så er det sådan lidt formagtigt. Så derfor tænker jeg, at vi gør sådan her, så vi kan se mærket Nutella. Og selvfølgelig har jeg altid en viskelæder ved mig, så jeg lige kan huske. Så ja. Så jeg tænker, at vi lige starter sådan her. Og tager et streger til låget, for at det bare lige skal blive lidt. Så for at det skal være lidt mere Nutella-agtigt. Eller sådan, ja. Så tænker jeg lige at tænke mig at tegne et ansigt. Så ja. Altså, sådan. Så jeg tænker lige, at jeg får visket lidt af det her ud. Så er der også plads til at stå Nutella nedenunder. For det er jo ellers ikke Nutella, hvis der ikke står Nutella på den. Sådan. Jeg tænker lige, at jeg laver sådan lidt hurtige øjne, bare med sådan prikker her. Eller cirkler. Og det er her, hvor denne her blå kommer ind i billedet. Oh. Så er det bare, vi farver det her. Bare lige for, at det lige skal blive lige lidt. Så har vi også en sort ved os, hvor vi lige kan farve det her, i stedet for mit blyantfarve. Så farver vi det lige med sort. Jeg tænker lige, at vi klipper, indtil vi har farvet de her to øjne inde i sort. Så lad os klippe. Nu har jeg simpelthen fået tegnet det her sort inde i. Så derfor har jeg lige tænkt mig nu, at jeg skulle til at bruge en lyserød. Fordi at så kan den få sådan lidt nogle kinder. Så derfor tænker jeg bare lige, at den også skal se lidt sød ud-agtigt. Sådan. Sådan, sådan, sådan lidt okay. Så nu tænker jeg, at vi tager at skrive Nutella herinde i. Og så ser vi lige, hvordan det går. Så imens jeg lige gør med at skrive Nutella, så kan I da lige ja. Jeg tænker bare lige i hvert fald, at jeg skriver Nutella her. Og selvfølgelig, så skal det også hænge. Så til sidst i videoen, så siger jeg lige noget meget vigtigt, hvis I også gerne vil have lov til at komme lidt mere. Sådan så I kan vælge lidt, agtigt. Eller I får det at se til sidst i videoen. Så nu er jeg ved at blive færdig med at skrive Nutella. Imens jeg lige har forklaret det her, så er jeg simpelthen skrevet Nutella. For at det lige skal blive lidt mere som Nutella, selve navnet, så starter den jo altid med en rød. Så derfor tegner vi det her rød ved den første, og så resten bliver bare sort. Jeg tænker lige, vi klipper, indtil vi lige har fået lavet det her sort. Nu har jeg simpelthen fået farvet det her sort indeni. Vi håber, at det her bliver pænt. Så de fleste børn ved jo, at Nutella, det er jo brunt. Men jeg tænker, at jeg lige laver sådan lidt agtigt, så glasset glimter lidt agtigt. Men så ved vi jo, at Nutella er brunt, så derfor har jeg en brun farve, som jeg nu har tænkt mig at tegne det her brunt indeni. Så jeg tænker lige, at vi lige får klippet, indtil jeg får det her helt brunt. Brunt, det godt kan tage lidt langt. Så blev vi simpelthen færdige med den her Nutella. Men for at den lige skal se lidt, som om den er sådan sød eller glitreragtigt, så tænker jeg lige, at vi tager med sådan små stjerneragtigt. Jeg ved godt, at det bliver lidt for meget, men selvfølgelig kan I også godt lave den lidt derhjemme, hvis I gerne vil selvfølgelig. Hvis I sådan nogle tegneelsker,
Så derfor, ja. Men for at det her ikke lige skal ligne sådan mere et kryds, så tænker jeg lige, at jeg gør sådan her rigtigt. Fordi at, ja, det er måske også lidt for meget, der bare kun er krydser, eller lidt for lidt. Så men nu har jeg fået tegnet det her rigtigt. Jeg synes egentlig, det er blevet okay godt, for at bare være sådan et forsøg. Men jeg håber, at I følger med derhjemme her indtil slut, og jeg vil gerne lige sige noget lidt vigtigt-agtigt til den næste video. Det er den næste tegnevideo, som der kommer ud. Den må I nemlig bestemme derhjemme, hvad det er, jeg skal tegne. I kan give jer nogle forslag. I kan give mig nogle forslag. I skal bare skrive noget i kommentarfeltet, hvis det er, at I gerne vil være den næste, der bestemmer det, jeg skal tegne. Men jeg synes bare, at I skal smide en like på den her video, fordi at vi ville blive rigtig glade, hvis det var, I gjorde det. Så jeg tænker bare, vi ses til næste video. Hej hej!